Hvis du lægger dig bag, når du skal have en øl, så er de ikke samlet. Hvis du forestiller, at du skal på jorden, du skruer dig selv, du kan ikke gøre sådan, at du skruer dig selv. Det kan du ikke. Ja! Godt. Det er ikke bare, når man er foran, men det er hvad der er med. Det er bare en ret, du også. Det er bare... Ja. Så er du bag med hjørnerne og mærk. Du har lidt ude i hjørnerne. Ikke det, du skal lave på skarpt, det er snævert derinde. Der kan du her, som ikke bryder ind, den er lige bag de skuldre. Så gør du en højere oversænd. Så går der en smule ud, men det er vigtigt dernæst. Det er lige så, du har væk til ud af din bøjle. Du lige mærke, hvis du bare ikke pludselig kommer ud i hjørnet til dig. Du skal følge dig, du skal følge hende. Det er igen ikke ned. Sit, hold det frem. Ja. Sådan. Det er rigtig dejligt, at hvor du lige er ved at tøve lidt, at du ikke bare banker til hende. Så gør det. Så er det næsten garanteret, hvor springe hun ikke op. Det tror hun skal. Hele tiden glider frem i det tæve, du vil have. Så er det vigtigt, at du når at mærke, hvis hun begynder at sådan noget tøve, så kunne du være lidt tidligere, end jeg egentlig kan se. Hvis jeg har første ting, så er det rødt. Så er du måske gå første skridt. Du skal bare det første skridt, hvor du mærker tøve. Hun er ikke foran for dig. Så presser du hele tiden. Så prøver du syv frem. Ja. Så prøver du så meget, at du bløder, og der tør hun ikke rigtig, så mærker hun tøver lige deroppe. Begynd at lave rundt, så hun ikke bare græsser i væggen kommer. Frem. Frem. Godt. Godt. Sig stille. Ved. Det er fint nok, at jeg snakker som sprog i hesten. Brug din hest, så tager du din koncentration, for der er det hjælper op til dine ører. Du skal mærke dig. Giv dig ryggen igen. Samme hånd. Op på ryggen hånden. Ja, frem. Frem til nok. Samme hånd. Og så er du trækker den, så får hun reaktion med det samme. Hvis du er med hende, så glider hun med dig. Det er det, du skal. Der er det til dansen og let ud. Nå, det er bare en frem med næsen. Det er bare det suger, ikke pæle helt, så får det til at slippe. Det er bare ro, så det ligger lige så let på dig. Og der er i hånden, der er godt. Og så plejer hun at være, som hun er der. Hun bare står fremme og ligger. Og så tager ørerne frem, og alligevel så hører hun, hvad du gør. Mærker dig. Sådan. Super. Rigtigt, og hold lige.